bandit. Han er lidt af en bandit. På Nordjyllands dyreinternat hjælper de kæledyr. Du er sådan lidt en spade, ikke også? Ja. I serien her møder du dyr og mennesker på stedet. Jamen, kattemor var kørt over. Her i andet afsnit går der lidt ged i den. Det er Henning. Det er godt. Ej. Jeg kom herop i arbejdsprøvning og skulle være her i 3 uger. Vi møder alt muligt mand Jakob, som engang var pilot. Og de 3 uger, det er så blevet til 6 år. Bandit skal ud og træne snuden. Ja, det var den. Hej. Så kommer Vise mor her. Og så kommer der en kattemor med en flok killinger. Så går vi på den anden side. Internatsleder Karina viser rundt. Og det er andet end katte og hunde, der bliver hjulpet her. Herinde i den her skurvogn her, eller pavillon, der har vi lavet vores smådyrstald. Det vil sige, det er her, at kanin og marsvin og andre smådyr, de får lov til at bo inde. Så det er her, de bor. De har deres løbegård her, og så har de adgang til at kan løbe ud også. Så, og det er den måde, vi egentlig gerne vil formidle kaniner på os, det er, at de skal have plads, og de skal ikke sidde i et lille bur hjemme i haven. Og derfor har vi egentlig også fået det her lavet for at signalere mest muligt, hvad det en kanin har brug for. Vores kaniner og marsvin bliver lige så meget dumpet, som vores katte gør, så det er også i papkasser og i skov og steder, vi finder kaniner rigtig mange gange. Hvor folk bare bliver trætte af dem, og så smider de dem egentlig bare væk. Desværre. Og så er der så nogle ansvarlige ejere, som egentlig også kommer og siger, nu fungerer det ikke med kaninen hjemme længere, om vi vil tage dem. Og så tager vi dem jo selvfølgelig ind for et mindre beløb og finder nye hjem til dem. Og det er væsentligt at foretrække, end folk de bare sætter dem ud i skoven og tror, de kan klare sig selv, for det kan de ikke. Der er jo alle dyr ind, der kan være i et hjem. Vi tager ikke klovbærende dyr ind, men ellers så tager vi alle dyr ind. Det er... Ja, vi har haft en tussesiddende, som har været kæledyr. Det er nok det mest mærkelige dyr, jeg tænker, jeg har haft inden omkring. Og ellers så er det alle dyr. Slanger, skagegamer, mus, kælerotter, fritter, alle slags fugle. Lige nu har vi høns og duersiddende også, som også kommer til at høre ind under et internat. Så alle. Der er også en ged, der er endt her. Henning er kommet her på internatet. Han var blevet givet væk i en 30-års fødselsgave som kid. Blev indleveret her på internatet. Så synes vi jo, det var synd, at Henning skulle være alene, så derfor kom Grete også til, og nu bor de her på internatet. Og Henning har faktisk tidligere, han er blevet sådan lidt en bølle med årene, men tidligere har Henning været med på plejehjemsbesøg. Det var godt. Ej. Beskeden herfra er, at dyr er ikke noget, man giver i gave. Det synes jeg aldrig, det er en god idé. Og det er jo også det, vi ser her på internatet, det er, at folk de egentlig får pålagt sig nogle dyr, som selv ikke folk har haft interesse i. Og der er også rigtig mange, der kommer og siger til jul, at de skal købe en kat eller et eller andet til deres barn, de skal have i julegave, og det siger vi blankt nej til. Det er ikke den måde, vi ønsker at formidle dyr på. Det skal være noget, man har overvejet, og det skal ikke være en pludselig indskydelse til en gave. Her på internettet hjælper de dyr, men de hjælper også mennesker. Jamen, det betyder sådan set alt for mig. Jakob er stedets alt muligt mand. Efter jeg blev sygemeldt og kom herud, så fandt jeg ud af, at det her med dyrene, det er simpelthen det bedste for mit helbred. Lige nu er han i gang med at bygge en kattepension. De sidste 2 sektioner skal sættes på, og så er kattehuset færdigt indvendigt. Og så skal der laves en arrangement med en til udenfor. Jakob har været pilot i mange år, men en flyvning, hvor det var ved at gå helt galt, har givet ham PTSD. Jeg var ude på en ambulancetur fra Tyrkiet til Oslo, hvor alt i flyveren bare gik i stykker. Stort set alt undtagen motorerne gik ud af drift, så det var en lidt hård
rejsende oplevelse at skulle kæmpe med at sidde med en intensiv patient bagved, og læger og sygeplejersker, der kæmpede med patienten, og samtidig have en flyver, som stort set ikke ville flyve. Og altså, vi bliver jo trænet til at have én nødsituation. Nogle træner to. Vi havde 7 på én gang. Det var lige mange nok. Altså, som jeg kunne se det, så kunne vi lige så godt være havnet i vandet nede ved Bornholm eller et eller andet sted. Altså, det lykkedes også at komme ned i Kastrup i hel behold, så men lige siden der har jeg ikke kunne koncentrere mig om at flyve, og et halvt år efter, så måtte jeg opgive helt, altså. Dyreinternatet viser, at hvad det, der hjalp. Det har været redning for mig. Det må jeg sige. Altså, jeg kom op i praktik i 3 uger, og troede sådan set, at jeg skulle videre til noget andet, men så fandt jeg ud af, hvor fantastisk det var at være sammen med dyrene, ikke? Altså, og heldigvis, så var der jo plads til at komme ind her. Sektionerne bliver nittet sammen. Så kattene, de er meget gode til at få alting til at gå løs, så at bruge skruer, så skal man gå og skrue efter hele tiden. Det kan godt være lidt irriterende en gang imellem. Forhåbentlig så bliver det til mange år mere, fordi jeg elsker bare at være heroppe. Det er simpelthen så skønt at være sammen med dyrene og se alle de der grimme hunde, der kommer ind, og så se, når der er gået 14 dage, hvordan de er fuldstændig forandret. Så det er simpelthen så skønt at se. Dem, der er flest af her på internatet, er katte. Herinde har vi sygestald til vores katte, og så har vi modtagelse til de katte, der kommer. Det er sådan, at når vi får katte ind, så skal de sidde her 3 dage i fremlysningsperiode, inden vi overhovedet må gøre noget ved dem. I tilfælde af, at der skulle melde sig en ejer på banen. Så de sidder også herinde. Så de er delt op i stallen herinde. Så har vi her vores sygestald, og de er delt op. Der har vi delt dem op i, hvad sygdommen det er. Det vil sige, dem, der har forkølelse og flåde og alle de der ting, de sidder i den ene stald, og dem, der har dårlig mave, de sidder i den anden stald. Og det er for, at vi skal prøve på at undgå så meget smitte fra den ene kat til den anden. Så herinde, der sidder de katte, der har dårlig mave, og som vi prøver på at få gjort raske. Det gør vi ved at prøve på at give ro. Nogle af dem skal have noget medicinsk behandling også, og ellers så kan vi også mange gange gøre det med foderskifte og prøve på at give dem noget foder, hvor der er noget mere fiber i forhold til at få styr på maven. Men det er meget typisk de her efterårskatte, der kommer ind på internatet. De har bare et dårligere helbred i forhold til, at de har gået ud i længere tid og har fået kulde og regn og blæst. Så de har altså bare nogle udfordringer, når de kommer ind på internatet. Så der er rigtig mange af dem, der kræver behandling på den her tid over. Og så har vi de katte, der sidder herinde. Det er dem, der typisk har noget med øjnene eller forkølet eller lungebetændelse eller andet. Det kan også være nogen, der har nogle hudproblemer, men de sidder herinde, og de sidder bag glaslåger, en del af dem, og det er simpelthen fordi, de nyser så meget, så det spreder sig så meget, så derfor har vi sat dem i glasbur. Jamen, vi ser det jo desværre år efter år, at antallet af katte, vi får ind på internatet, de bare stiger og stiger. Der er en ligegyldighed i befolkningen omkring katte, hvor vi virkelig arbejder på at prøve på at få en kattelov igennem. Vi arbejder på at få gjort nogle rettigheder for dyrene, så der også bliver taget et ansvar for dem. Der kommer også mange katte, deres ejer ikke længere kan tage sig af. 4,62. Det mangler lidt tænder, kunne jeg se. Mangler den tænder? Den er kommet ind, fordi at ejer er flyttet hus, og så har hun flyttet, og så begyndte han at blive lidt stresset over det. Og så har han så begyndt at skide sådan uden for kattebakken. Og de har også fået en ny kat heropfra, som de havde adopteret. Og det kan sådan godt være det, der stresser lidt missen. Og altså derfor, at den kommer ind her i stedet for. Vi vaccinerer den nu her. Så har vi lige givet den ormer og loppekur. Så giver vi den også en sundhedsbog, som den har, så den kan komme videre med en sundhedsbog, og så er vi sikre på, at den så får lidt dyrlægehjælp igen.
Og så kommer den så til dyrlægen på tirsdag, hvor den så bliver tjekket. Og så er han så kastreret, men ellers ville han også blive det. Den sorte kat er dog ikke så vild med nålen, så den er stukket af. Den forsøger at gemme sig. Den anden del af det er også, at der er folk, der har dyr, som står i en ulykkelig situation, hvor de har brug for at blive hjulpet videre. Hvor vi står klar til at hjælpe. Og det er jo selvfølgelig ærgerligt, når man står med sit dyr og ikke kan give det de behov, det har brug for. Men at vi så er der til at støtte op og bakke op og finde det nye hjem, er en anden del af det. Og så har vi jo desværre også en række af dyreværnssager, hvor der bare har været nogle uansvarlige ejere bag, hvor vi i sidste sted tager os af dem og får dem reddet fra der hvor de kommer fra. Det var godt. Det var godt. Kan I huske Bandit fra sidste program? Det er blevet tid til træning. Ja, det var fint. Han skal lave snudearbejde. Nordsløk i skoven, det er det, vi går ud og træner i dag. Hvor det kræver, at han kommer ned i ro og koncentrerer sig om at finde det mad, jeg lægger ud til ham. Det er fint. Kom. Det er godt. Vente. Ja. Ja, du skal nok få lov. Du skal nok få lov. Dygtig. Vente. Bandit. Kom her. Ja, bare rolig. Vente. Rolig, vi skal nok nå det. Og selvom han ikke har været her så længe, så ved han godt, at når vi sådan går ud enkeltvis, så er det fordi, der skal ske noget. Hundene her på internatet, de får hurtigt en rutine. Og de ved godt, hvad tidspunkter på dagen, der sker hver ting, så... Er du ved at sætte snuden til? Hva? Du ved at sætte snuden til? I første program lagde Karina nogle godbider ud til Bandit. Det må gerne være lidt svært for dem at finde det også, om de skal grave det frem. Nu skal han finde dem. Så? Så er der noget? Hva? Kan vi finde noget? Hva? Se her. Dit. Sådan, ja. Så er han i gang allerede. Så går han lidt på mit spor også, kan jeg se her, for nu går han lidt efter, hvor han kan se, jeg har gået. Kom her, der er noget der også. Se der, ja. Sådan, ja. Dygtig. God til det. Dygtig. Ja, det var flot. Dygtig. Det var godt. Mange gode sager. Ja, det. Ja, det var den. Det her, der er godt ved det her, det er, at han er nødt til at bruge sit hoved i, for han får en masse duft, og han kan også godt dufte maden, men han skal bruge lidt tid på at lokalisere, hvor det er. Og når han bruger sit hoved til de her øvelser her, det gør, at han er meget mere træt, end hvis vi går 10 km med ham. Og det gør også, at han kan være i ro nede i hans boks en stor del af dagen, fordi han har været ude og blive stimuleret og har fået noget input i hans hoved, der gør, at han kan hvile i sig selv og være i ro. Samtidig med, så går jeg også og rører lidt ved ham ind imellem, og det er for ligesom at se, om jeg kan distrahere ham, eller han hviler okay i, at man egentlig rører ved ham, selvom han arbejder. Og det er også en god indikation på, hvordan han ellers vil være i et hjem og sådan nogle ting, i forhold til, om han kan acceptere, at man rører ved ham. Samtidig med, for han brugt hans krop på en anden måde, i og med, at han skal udfordre sig selv i at kravle op på træstuben og de her ting. Og det er også med til, at vi kan ligesom vurdere på ham, hvor modig er han, hvor selvstændig er han. Og det er ret vigtigt for os at vide, når vi skal finde en ny familie, at vi ved, om det er en hund, der har noget mod, eller om den er usikker. Vi har nogle af hundene inde i stallen, som slet ikke vil kunne klare de her opgaver her, fordi de er så usikre. Men Bandit, han klarer det rigtig flot.
dygtig. Det var godt. Så. Det var godt med dit. Når han begynder at gå og tisse sådan nogle ting, så er det typisk et tegn på, at han er ved at være for træt, og han har fået de udfordringer, han lige har brug for lige nu. Og det er noget, Karina også bruger derhjemme. Jeg har to hunde. Og når folk de går ud på gaden og kigger ind, så går mine hunde ved at kravle op i blommetræerne, fordi de skal tjekke, om der er mad. Ja, du var god til det. Det var godt. Og det er især vigtigt, når de er her også, hvor der er lidt mere stress og sådan nogle ting i forhold til, at vi skal gøre det så god en tid for dem som overhovedet muligt. Og så er det samtidig med også en rigtig god mulighed for os i at se, hvad det er for et hjem, vi skal lede efter til Bandit. Bandit skal have et hjem, hvor der er ærlig struktur, hvor der er noget træning. Og samtidig med, at han er også en rigtig god familiehund, så han kan sagtens trives i en familie, hvor der er børn og alt muligt andet, men man skal bare have fokus på, at der skal være tid til hunden og tid til træning. Og det er jo, fordi han er en serieforblanding også, som er en arbejdshund, en brugshund. Og det er vigtigt at holde fokus på, når man skal have hund, at hvad er det for en race, man egentlig kigger på, og hvad er det for nogle behov, der er ved hunden. Og så skriver vi her på, hvad det er, Bandit han har været ude og lave nu her. Så når de næste de kommer og kigger, hvad Bandit han har lavet, så ved de, at han har været ude. Vi skriver her, klokken den er 9:50. Han har lavet nosework i skoven. Så det vil sige, så er det ikke det, han skal resten af dagen. Så nu skal han ud og lave noget andet senere på dagen, eller ud og gå en tur eller noget andet. Så det er vigtigt, at vi hele tiden holder styr på her, hvad er det hundene, de har været i gang med i løbet af dagen. Jakob er her i flexjob 3 gange om ugen. Altså, jeg har mange gange, hvor jeg står op om morgenen, og så har rigtig ondt i hovedet, og ingen appetit eller noget. Men så siger jeg til mig selv, skal lige på arbejde. Og så sætter jeg mig ud i bilen, og så glæder jeg mig til at komme herud. Og så mærkværdigvis, når man stiger ud i bilen og kommer ind i døren her, så forsvinder alle de der dårligdomme. Så der er et eller andet med de der dyr, der kan noget, som... Ja, jeg ved ikke, hvordan man skal forklare det, men de kan noget, som er helt unikt. Og han er jo min handyman og min praktiske gris i alt, fordi at jeg jo som internatsleder skal forholde mig til alt. Drift og vores grønne områder, stallene, dyrene, personalet og det hele. Er det jo guld værd at have Jakob, hvor man kan sige, vil du prøve at kigge på det her? Det er jo alt fra om grusen ude på vejen, om der bliver huller på vejen. Og... Ja, men alt hjælper Jakob med. Når jeg som internatsleder får en god idé, synes jeg selv, så er Jakob god at spare med i forhold til at sige, hvad skal vi så? Og da jeg fik ideen om, vi skulle bygge den her kattepension, er Jakob jo straks med på ideen, og vi hjælper sammen med at finde ud af, hvad er det for nogle løsninger, vi så finder frem til. Så han er også en god sparringspartner. Jamen altså, jeg går ud fra fredag, så er jeg færdig med at lave herude, så kan der jo sådan set blive kørt alt det flis på, der overhovedet skal. Nå, så sætter, har du sat buren op og sådan noget? Nej, altså bare trådnettet ud, og så kan de bare køre flis henover. Perfekt. Oven på den episode, jeg havde dengang, da jeg fløj der, som der var jeg virkelig medtaget bagefter. Altså, og jeg troede sådan set, at jeg ikke kom i gang med at arbejde igen, så... Så jo, det har betydet rigtig meget. Men udenfor, der skal laves løbegårde til kattene på samme måde som indvendigt med store arealer. Og så kan de jo gå ud og ind, som de nu har lyst til, og afhængig af vejret. Og sidste sektion. Det er den gamle ged. Katte fylder meget på internatet. Jeg har været ude med en katte i dag. Der er en kattemor her med 6 killinger.
som vi skal have ind. Her om foråret begynder killingerne at komme. Ja, nu kommer de. Her er det en kattemor med et helt kuld, der bliver afleveret. Hej. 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 Der kommer Amise mor her. Hej med dig. Hun er en lille smule utryg på situationen. Hun blæser lidt. Jeg har en handkat med også. Ja. De skulle alle sammen være ved godt mod. Ja. De små lader sig til at sove næsten med det samme, ikke? Ja, det er jo godt. Ja. Og hende har du da fået godt styr på, kan jeg se, Anders. Nej, men vi har jo også hils på hinanden. Inden vi kørte afsted, der snakkede jeg da lidt med hende. Så hun ved, hvad der, hvem der er, der ligger og kører rundt med. Se her, lille ven. Se her. Hej. Hej. Kan vi også lige få hende vejret lidt? Nå, det var godt. Det var godt. Ja. Super. 3,8. Jeg skal virkelig skrue det på her. Ja. Så får hun lige lidt mod lopper og flåter og sådan. Det er jo godt. Hvis katten ikke har nogen navne, finder de selv på nogen til den. Havde I valgt et mornavn ud for de der? Til flokken her. Et mornavn. Har de valgt engelsk frugtnavne? Jeg tror, det bliver pineapple. Det er pineapple. Og et ormekur. Kan vi få dig til at spise den her ned fra? Hvis vi lige gemmer den der. Spiser du den så? Ja. Den er vist væk. Ja. Kom ind. Ham sætter vi bare lige over på hylden, Anders, så han ikke lige siger dem her. Der er også blevet indleveret en kat. Ja, så tager vi ham bagefter. Nej, så ham. Han får navnet Karsten. Super. Ja, ham tager vi lige bagefter. Vi må hellere få dem der ordnet først. Hvad sker der lige her? Det havde du ikke regnet med. Hva? Vi har fået den her, det vi ser herude fra vores 1812 her, som vi kan læse på. Og det er, at der er en, der ringer omkring en hundkat, som er drægtig, og den er kommet igennem en årrække, sådan til og fra, og ind imellem med killinger. Og så er det så endt med, at hun har født killinger ved henvenderen, som har lagt under nogle tagplader. Henvender siger så, at det har været en vild kat, men da vores kredsformand kommer ud og ser den, så er det jo en sød og kælen kat, og det kan vi jo også se her. Og vælger så at tage den med på vores opsamlingsstation, hvor den så har siddet i et par dage her, indtil vi har hentet den i dag. Nå, skal vi prøve at se, om vi kan finde ud af, om det er pige eller dreng, vi har med at gøre her, Louise? Og nu skal vi have kigget killingerne igennem og lige have tjekket op på dem og have givet dem navn. Det tror jeg er en dreng. Det var en dreng. Ja, så ringer vi til vores plejemor, og så skal hun komme og hente dem og tage dem hjem. I plejer, så er de hjemme ved hende, indtil de er 12 uger gamle. Så kommer de så løbende her ind til vaccination og tjekke, at alt det går, som det skal. Og nu passer hun på dem. Ja, vi skal ikke gøre dem ikke noget. Nej, gør dem ikke noget. Hvis vi tager den anden røde med det samme, Louise, så har vi styr på de to røde. Det er jo også en han. Yeah. Jeg tænker, den er lidt, den er lidt mere korthåret i det. Hvordan kan vi kende forskel på de to røde? Den virker lidt mindre, den er den det. Ja, det er den også. Den her er lidt mere lysstribet, tror jeg. Den har flere lidt striber. Kortere i pels. Vi er enige, om det er en hundkat, eller hvad? Eller? De er godt nok meget ens, de her. Der er ligesom, om der er to og to. Det, der er det gode ved det, det er jo, at der er en mormis med, så der er meget større chance for de her killinger i, at de kommer til at lykkes rigtig godt, fordi at den, der er bedst til at passe på dem, det er jo nogle gange, når de har deres mormis med. Ja, tusind tak for hjælp. Det var en fornøjelse. Hjemme de får frugtnavn, så du skal holde øje med frugtnavnene, hvis du skal følge dem. Okay. jeg er ikke tjekket, om det er en hund eller hvad han den der.
Det var godt. Det var dejligt. Ja, hun er så fin hende her. Hun skal nok. Ja, du klarer det så godt. Det var vist næsten helt sort, den her. Ja. Ja. Jamen, den er her. Jamen, vi tager dem ikke. Nej, vi tager dem ikke. Det er den, der er mest sort. Ja. Tror jeg. Den her, vi mangler. Ja. Lille ven. Jeg tror også, det er en hundkat. Yes. Det var tydeligt. Sille, gider du ringe til hende plejemor og sige, at de er klar? Du kan bare lige få at vide, hvornår hun kan være her. Det er, om vi skal sætte den hende i bur, eller hun kan være i transportkassen. Ja. Hun kan være her om 20 minutter. 20 minutter? Ja. Fint. Super. Så tror jeg, at det hende bliver den her. Ja. Når den skal, så flytter vi hende videre i den her. God idé. Nu er planen det, at vi og plejemor, hun kommer og henter dem. Så får vi pakket en kasse til hende med alt det, hun skal bruge til at have kattene hjemme ved sig. Og så skal de egentlig bare hjem og have det godt. Og det er også lidt fejl at tage dem nu her, fordi vi ligger ved. Og så bliver de oprettet i vores system. Så vi kan holde øje med, hvor de er henne og hvem der har dem. Så er det Carstens tur. Det er en, der har henvendt sig, at han er kommet tilløbende. Og han muligvis havde været oppe og slås. Det kan vi også godt se på ørerne her med, at han har sådan nogle sår og bidmærker her. Det er nok noget, vi skal have kigget ekstra på. Og hende, der har henvendt sig, mener ikke, at den bor nogen steder, og den ikke er mærket. Det vi gør med alle katte, der kommer ind, er jo, at vi tager billeder af dem og fremlyser på vores side i 3 dage, inden vi sådan yderligere gør noget, kan man sige, for at være sikker på, om der er en ejer, der går og savner katten. Og ellers så, når de 3 dage de er gået, så kommer de til dyrlægen og bliver sundhedstjekket og kastreret eller steriliseret og bliver gjort klar til formidling. Ham her skal vi nok lige have tjekket ved vores dyrlæge i morgen i forhold til de sår, han har, eller i hvert fald en veterinærsygeplejerske for at se, hvor alvorligt det er med ham. Så nu bliver han sat i vores modtagelse, så sidder han derovre i de her 3 dage, indtil at, vi er sikre på, at vi har fået ham fremlyst, og der ikke er en ejer. Og så kommer han hurtigt videre til adoptionen, og han er helt frisk og klar igen. Altså, det er jo de fleste katte, vi får jo ind, er jo nogle borgere, der bliver bekymrede, fordi de har set en kat i en periode, og så ringer de jo til os, og så typisk så sætter vi jo sådan et elastikhalsbånd på dem, hvor vi skriver et telefonnummer på en kredsformand, at ejer kan henvende sig, hvis nu den egentlig søger hjem. Hvis så der ikke sker noget i løbet af nogle dage, og der ikke er nogen, der reagerer på, den har det her halsbånd på, jamen så tager vi dem med til internatet og får dem fremlyst, og så gør dem klar til adoption. Så skal vi have ham installeret herinde. Ja. Yeah. Katterbak, ja. Så skal vi lige have klaret noget mad også. Noget vand. Så. Ja. Så. Det var godt. Så kommer han til at bo der i et par dage.
Men hun er en sød missemor, det er ikke. Men hvorfor er hun blevet indleveret? Hun har været tilløberkat. Nå. Et sted, og nu har hun så født de her killing under nogle tagplader. Okay. En af de frivillige kattepassere er troppet op for at få frugtkattene med hjem. Hun hedder Jane Kro. Jeg har det dejligt. Jeg er lidt spændt. Ja. 4 dage nu. Okay. Jeg har pakket det her over til dig. Jeg skal lige vide, om der er mere, du har behov for at få med. Mor og min får det her. Ja. Et krassetræ. Ja, det er fint. Og håndklæder og dynebetræk og sådan noget til killingerne kan lægge på. Jeg har faktisk ventet meget længe på det. Det var sådan, at vi havde mistet vores hund. Så blev det meget tomt. Og så tænkte jeg, at det her det er muligheden. I stedet for. Også fordi man skal ikke være... Du er ikke så afhængig af en kat, som du er af en hund. Hun kom til at hedde Pineapple. Pineapple. Det bliver frugtnavne. Jane er noget skeptisk i forhold til navnene. Så med, om hun lyster det. Det gør hun sikkert ikke. Nej. Og det er jo ikke sådan, at kattene kommer med et navneskilt på. Så det er jo overladt til os at finde på navne. Og indimellem så bliver personalet lidt kreative, og så kører de i frugt eller i et tema. Det kan være Walt Disney, det kan være den anden dag, der faldt vi lige over Bubbybjørnen, og der var det Bubbybjørnen, de fik navne efter. Skal vi skrive navnene ned i det her skema her, så kan du se, om du kan styre det. Mango. Ja. Og han er en dreng. Ja. Og rød. Og han vejer 20 gram. Det er godt nok ikke meget. Nej. Uha. Det er nogle bitte nogen. Det er nogle bitte krav. Så er det lemon. Ja. Han er også endnu mindre. Rød, ja. Og han er så den mindste af dem. Altså af de to røde. Ja. Så er der en papaya. Den er mørk. 15 gram. Så er der en kiwi. Ja. 14 gram. Så har vi styr på dem. Ja. Nu skal jeg bare styre på misserne nu. Hun er næppe nok, mor. Ja, hun er så sød. Åh, så fint. Hun er så sød. Hun er fin. Vil du din bitte mis? Ja. Ej, hvor er den sød. Var det lemon? Det må du ikke spørge mig om. Det er dig, der skal huske det. Ja, vi passer på dem. Den er godt nok sød. Så er vi klar til at rejse hjem. Så er katten dine. Ja, tak. I en periode. I en periode, ja. Jeg vil hjælpe dig ud med nogle af alle tingene der. Så. Ja, må du da meget gerne større tid. Jo. Farvel, Pia. Farvel. Vi ses på et tidspunkt. Det vil jeg gøre. Jeg skal have det der i bagagerummet. Og du skal lige have noget kattegrus også. Og det her, det er de killingerne, de kan starte op på. Ja. Omkring 3 uger, ikke også? Ja. Og ellers så ringer du bare til os, hvis der bliver noget, ikke også? Og bliver der noget med dårlige maver eller noget, så ringer du også bare, så hjælper vi alt det, vi kan. Ja, det er godt. Tak for hjælpen. Tak for det. Kom, Gilbert, du skal ikke køre sovn. Skal du lige mærke det sidste ben her? Ja, det er dygtig. Næste gang i dyreinternatet skal Bandit til tjek hos dyrlægen. Jeg har en trælsnegl der, den skal vi have. Ja, det er lidt dumt. Dejligt, kan lidt ned og spise. Vi besøger Jane med frugtkilderne. Ja, det er godt. Det er de to, der tager mindst på. Vi er ham der, han er der hele tiden. Og så kommer hundemassøren også forbi. Godt. Ja, det var godt. Jeg kan godt se det. Ja, du hjælper til. Og du hjælper til.